Løb kælder, det var der! Shit, jeg kælder det med derinde. Shit, kælder det med derinde igen. Jeg tror, vi slapper væk fra kælderdæmmen nu. Nej, kælderdæmmen er der ikke. Så løber vi fra kælderdæmmen igen. Jeg tror, vi slapper fra kælderdæmmen. Jeg tror, vi slapper fra kælderdæmmen. Nej, i hvert fald ikke end. Nej, kælderdæmmen kommer. Jeg tror, vi slapper væk fra kælderdæmmen nu. Nej, han kommer igen.